Nå, prøv en gang, jeg er all in. Hej fætter, jeg skulle bare holde galla igen for Gentoftes mest kiksede gymnasium. Altså GOG? Ja, lige præcis GOG nemlig. Så du bliver simpelthen nødt til at hjælpe med noget, du kan. Hvad med Albert arrangerer det i år? I stedet for drengene, man ved, det er kaos altid. Albert, selvfølgelig skal Jeg ringer. Nej, jeg ringer til. Det er ikke sådan, vi gør. 900 mennesker, du klarer den aldrig. Jeg vil høre, om du måske vil være sammen igen i aften. Olivia, vi skal stå for gala after. Det mener du ikke, det der? Det bliver så fedt. Det er jo sygt, du aldrig bliver noget stå for det. Jeg skriver besked til Sofie, okay? Yes, du kan bare stige ud her. Rosa? Rosa, hvor fuck er du henne? Ja. Hvorfor ligger du nede på gulvet? Men jeg ved ikke, hvad fuck der skete i går. Ja, det ved jeg heller ikke. Men Olivia har lige skrevet, og jeg tror fucking, vi skal være med i gallaudvalget i år. Hvad? Ja. Men det er jo for sygt. Ja. Det er lige om lidt. Vi skal i gang. Men, drenge. Ja. Godmorgen, drenge. Sæt op. Tak for i år. Ja. Yes, tak for i år. Jeg ringer til Lisa med det samme. Hallo? Altså, jeg sidder lige midt i noget. Galla? Galla after? Hvad? Føj, hvor er det ulækkert. Sorry, jeg henter noget og toppen. Galla after? Hvad er det? Jeg mener, det er virkelig årets fedeste fest. Men du har ikke været til en galla før. Nej, men det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. Okay. Nå, vi skal skynde os at ringe til en. Hey, jeg træner lige. Fuck på luksus. Kan vi kalde after? Ej, det skal vi ikke. Er du mærkelig eller hvad? Ej, det gider jeg altså ikke være en del af. Det gider jeg ikke have mit navn på det der. Jeg kan godt, hvis det er. Det går jo ikke. Ej, det går ikke. Ej, det går altså ikke. Så vil jeg gerne være en del af det lige. Vi er på, Isa. Hvor har jeg egentlig tænkt at holde det henne? My feelings can't